Isner det i tænderne, når du spiser eller drikker noget koldt eller varmt. Daglig tandbørstning med Sensodyne Fluor tandpasta reducerer gradvist de smertefulde isninger. Og Sensodyne Fluor smager lige så frisk som din sædvanlige tandpasta. Spørg din tandlæge til råds. Naturen har givet os mange ting. Hænder, øjne, ører. Når Nokia skaber nyt inden for TV, videobåndoptager og satellitmodtager, tænker Nokia først og fremmest på en naturlig måde. Den måde, vi bruger vores hænder, øjne og ører med naturlig frihed. Nokia. Frihed gennem teknologi. Fruten Fiber, knasende sund morgenmad med frugt. Nu har vi ventet i 26 uger på Sindenbomte Kirkeby Ost. Det er et stort øjeblik. Det er en af de få oste, der stadig bliver håndlavet næsten som i gamle dage. Og hvor er den så, ostemester Anker? Kirkeby? Den solgte vi for et par dage siden. Nu er vi gået i gang med vores gamle ost. Nå, men kan vi så se den i stedet for? Ja da, den er klar om cirka 11,5 måned. Sådan nok. Vi kører. En kløverost tager den tid, en kløverost skal tage. Kirkeby og gammel ost. Værd at vente på. Naturligvis børster du tænder morgen og aften, men i løbet af dagen udsættes dine tænder for bakterieangreb. V6 tykketablet neutraliserer den syre, der giver huller i tænderne. Der er noget galt i Danmark, Dybbølmølle maler helt af helvede til. Der er brudt i fej i møgen, og Sofie smider tøjet, springer op og åbner ballet med en go-go. Så længe jeg lever, så længe mit hjerte slår. Johns 34 største. Fås på en dobbelt. Der hvor du køber din musik. Michael Carøe, Mads Kaiser og Peter Kær kalder sig tilsammen plat, og det kan så tjene som advarsel for nogen, appetitvækker for andre. Musikken har de fået Alex Nyborg Madsen til at tage sig af, og for at være på den sikre side har de også inviteret en teaterdoktor med i Kridthuset.